Så kører vi mus. Hvad skal de nemlig ikke snyde med? Har de gjort det på dage? Omklædning. Og klokken er 7:05 lokal. Og medarbejderne har været i gang siden klokken 4. Hola. Buenos días. Hola, buenos días. De skal ikke snyde sus en gang til, alle de der mærkelige mennesker. Der går en, han kunne godt tænke sig at snyde mig. Slut med det. Jeg har fundet ud af dem. Her er den kæmpe pool, der er på brochuren. Så kører jeg ned og tager lige view ned på børnebassinet. Ja, dernede. Og derom bagved, der er pool, restauranterne. Restauranterne. Og så er solen ved at stå op. Den er stået op. Den begynder at stå mere op. Lyser på bjergene. Der bliver knoklet og rengjort og vasket og pudset og gjort ved på noget, jeg aldrig har oplevet. One? Ja. Bananpalme. Mere bananpalme. Fantastisk udsyn. Og øverst deroppe området til at spille tennis, squash, volleyball, whatever. Morning.
Hawaii-blomsten. Fuld flor overalt. Okay, så tager vi lige trappen. Ellers ikke det sjoveste, jeg ved. Trapper. Så, her her. De der kasser, det er til at bruge eller frasætte glas og kopper og skidt og møg. Og lige hurtigt blik her. Tennis, bold, fodbold, og så videre. Ned igen. Nu må jeg hellere holde fast med højre hånd her. Her er smukt mus. Guderne skal vide her. Fantastisk. Caution, cuidado, attention. Dem ser man overalt. Når de vasker, når de rengør, når de whatever. Sikkerheden er også i top hernede. Alt er i top. Jeg ved ikke, hvad en 5. stjerne egentlig skulle handle om. Jo, fuld internet hele dagen. Der var lige ved at ikke falde, men snuble. Går lige lidt hurtigt. Skal jeg hen og sikre mig, at der ikke kommer nogen, der snyder mig. Mere af de vidunderlige Hawaii-blomster, buske, planter, hække, som vi slet ikke kender i den skala derhjemme. Jo, vi kender dem som nogle sølle små planter med 3 blomster. Op igen. Bonjour. Lys er også. Man kan være her om aftenen, hvis man har lyst. Sup. Op og se månen, der er ved at forsvinde. Så er jeg på vej hjem. Og der er omklædningshuset set herfra. Det er ikke andet, end man går ind. Så der er en rist med nogle måtter. Og klemmer sig om. Omklædningsskillerhus. Det er da smukt hus, ikke? Er det ikke bare fantastisk? De har meget, meget fremragende arkitekter i Spanien. Og over bagved, der ser du et stykke klippe pakket ind af den vanvittige franskmand, der gør sådan noget rundt omkring i verden. Vanvittigt, fordi det er farligt, ikke vanvittigt på en måde. Så kører vi hen til min lille have, og vi kan lige våge på at snuppe den igen. Så bliver jeg vred. Meget vred. Laver vi lige lidt propaganda for Copenhagen Opera Festival. Jeg skal lige have et lidt smukkere udblik. Nu tror jeg,